Hun er stille ikke skabt. Altså, men lige, har du ikke... Du skal nok... Jamen... Nu skal jeg også, altså, kan fokusere her. Ah, nu, nej, nu! Og nu gør den ikke på de andre. Den yderste ring fokuserer. Oliver har været i krise. Det kan man se på hans øjenbryn og den grønne farve på hans hår. Jeg satte også grønt ud på video. Må jeg se? Nej, det er jeg ikke færdig nu. Okay. Vi bedre kigger på... Sammen. Den der, der lød vildt god. Jeg læste godt den der anvendelse i dag. Nå, det her, det er en typisk dag på Sikkers Adel. Der var lige vores opdaterede vedtægter. Godt, det bliver sådan. Så rent på. Hvem må det er? Jonathan. Hej. Det bliver det vildeste, det office, det her. Så hiver sig altså. Ja. Jeg hader mit job. Ja. Jeg tror ikke, det kan siges bedre. Vi ses. Finanslovskampagne eller sådan. Det var altså, hvorfor har vi en finanslovskampagne, når der ikke altså, sker noget? Lige står det i arbejdsplanen. Så det er jo fucking spildt tid. Jamen hvorfor? Altså, okay, men hvad skal vi så gøre lige nu for at redde starten? Ja. Og sådan, og det er også... Update på styregruppe medlemmer. Ja. Jamen sådan, fordi at sådan, man valgte jo, at man kører en, så man kører sådan en du... Så hvad skal jeg køre? Ja. Jeg har hentet Avis bil. Woohoo! Og det er fordi, at jeg er den eneste på den her fucking organisation, der kan køre den lorte bil, mand! Altså, og så er jeg aktivistansvarlig og glæder mig til at lave mad og drikke bajer. Hvad skal vi have, vi skal have græskmad. Vi skal have moussaka og græsk salat og græsk farsbrød og sovs. Det kan vi godt lide, og så kan vi have morgenmad. Det er mit hund! Jeg skal lige indstille den. Det her det er køkkenet, efter aktivisterne har lavet mad. Det er Astrid. Astrid, har du noget, du vil sige til vloggen? Det var sjovt, hvordan vi tænkte, at det var en god idé, at aktivisterne hjalp med at gøre rent nogle steder, når det her er resultatet af det, som de forhånden er pligtet til at gøre rent. Hvor er det, aktivisterne er nu? De er gået i bad. Ja. Og så har de vist gulvet. Ja, så lækker. Så ja. Hvad siger I til weekenden til videre? Det var ikke et billede. Det var godt, jeg har været her et par timer. Jeg synes, det er godt som altid. Hvad synes I om Sikker Teatret? Det er de smukkeste, lækreste mennesker, jeg nogensinde har mødt. Altså sådan, og der er bare god stemning, og det er 100% Sikker Teatrets skyld. Altså sådan, du skylder alt for Sikker Teatret. Ja, vi er bedre end sidste år, sikkert ikke? Ingen som tør. Hvad er det dit første arrangement? Ja, det er det. Ja? Hvad synes du om indholdet? Jeg synes, det er rigtig interessant. Jeg lærer en del nye ting, og møder en masse nye mennesker. Det er virkelig fedt. Glæder du dig til fest i aften? Jeg glæder mig så meget. Han har siddet i alle timerne og kigget over på hans computer på den klasse, så han sidder sådan et trukkegejt på YouTube.
Hvordan finder du en toga? Vi er klar til aften. Jeg ved at købe et lag. Hvor sygt! Tak. Hvad synes I om sekretariatet? Nej, jeg er også sikker på, at du er en anden person, fordi du har sat dit hår op. Det er faktisk ret fint. Jeg vil gerne kigge på dit hår! Det er lige som lidt en svensk pige. Hvad synes I om sekretariatet? Det er der spørg. Det er hyggeligt. Hvis du er en mand, der er glæder jeg til festen? Nej, det har vi ikke. Mega meget. Ej. Mega meget. Jeg vil rigtig gerne have jer nøgen. Adgang til at lave balladebåde. Det har vi da. Vi har fået lov. Jeg har det 1000 gange, altså. Ikke mig. Nej, men vi har fået lov resten af sæk. Nej, jeg har ikke tænkt. Så. Ja, men det er mig. Hvad skal I se om weekenden? Fucking nice. Jeg kan godt lide at være sammen med Sigurd. Hvad synes I? Hvem er den sejeste for sekretariatet? Helt sikkert Babette. Ja. Hvem er den pæneste for sekretariatet? Helt sikkert Babette. Helt sikkert Malte. Malte? Hvordan har du med at være den pæneste for sekretariatet? Helt løgn. Det var lidt det, jeg skulle til at sige. Det passer ikke helt. Uenig. Nej, der er nogen. Ja, jeg har hvad er vi uenige om? Jeg er den kønneste på sekretariatet. Jeg har et god lejre. Det tror vi alle sammen er. Hvad er det her til? Bloggen. Hej, bloggen. Pænste fyr er det, eller? Det er han da. Tak, Katrine. Det er sød. Det er filme mig nu. Så alt noget sex til mig. Selvom han var sådan, ej, det går jo heller ikke, hvis vi får et barn. Det er faktisk det så er bedste. Det var også der, hvor jeg der tabte synd. Det kunne jeg ikke. Det var sådan en historie. Det er bare lige hårdt. Jeg hedder Torben. Jeg er 28. Jeg er bare til låns. Det har været hele mit liv. Jeg skal bare bruge. Jeg skal måske ikke igen. I'm mad. Den er ikke sådan en campus. Vi må ikke se Kaspers. Nej! Hvad fucking dog? Nej! Har du lykke af tequila? Tequila! What the fuck happened? Oh no! So I went down! I want to do that shit in bars, so you give up a bar, give it to myself. Jeg havde vist det på forhånd. Har du nogen som hørt det engelske rockere? Det var virkelig ikke okay. Det her det bliver til introen til vores jule. Jeg skal klippe sød. Jeg skal klippe sød. Ja. Hvorfor? Fuck det, Anders. Det er en havenis. Ej. Så var han bare sådan, nå, okay. Bare ikke ok. Alle sømænd er glade for piger, men min skat, du kan stole på mig.
det er fuldstændig sandt, når jeg siger, at mit hjerte kun banker for dig, og det for Susanne. Birgitto, en vand! Oliver! Ja, Oliver! Og så må du godt sætte dig ned. Og du må stille glasset op. Tjener bagmænd fedt på os. Røde Vilfreds røde hilsner viser folk, hvorfor vi slås. Røde Vilfred, Røde Vilfred, han har mistet barnetroen. Ikke flere nar sutter, nu går Vilfred i aktion. Ikke flere nar sutter, nu går Vilfred i aktion. Ikke flere
Alle har set Maltes røv. Har alle set min røv? Og jeg vandt over Malte i det der. Ja, men jeg vandt suverænt i Laser Maze-spillet, ikke? Så. Har du været i net, Fuck, hvor mit net? Nej! Hvor er mit net? Ja, der er noget. Nej, jeg har det været med. Laser. Er det computer også? Ja, ja. Malte, du er så fucking dum. Hvad sker der lige nu? Ja, det er, at Malte er lidt på din dum. Hvor er han det hånd? Har han ikke glemt det? Han med busen. Jeg glæder mig til næste gang, hvor du ikke kommer tilbage. Så du rent faktisk kan lære det.